Godmorgen og velkommen til Jellybeans Challenge. Huset Challenge. Det var det. Ja. Okay. Og vi starter med tandpasta eller blueberry. Det er jo blue. Ja. Jeg har blueberry. Jeg har tandpasta. Okay. Nu tager vi den der musemand eller en lime. Hvad mener du? Nej, det er den der. Prøv lige, vi skal lige have en pose. Her er Julie. Kaffe pære. Føj. Hvad var det? Det smager faktisk dårligt. Jeg kan ikke lide bussemand. Okay, næste. Emma. Baby wipes eller kokosnød. Hvad er den til den hvide? Ja. Kokosnød. Baby wipes! Det er så godt. Okay. Jeg var mega lav på til dig. Ja. Okay. Det næste er hundemad eller chokoladepudding. Hvordan vil jeg ikke lukke munden? Langsomt. Okay, er du klar? Ja. Chokoladepudding. Ej, det smager godt. Jeg håber, den her er vandtæt. Vandtæt. Du har sænget 100 nu. Lykke. Nej. Okay, næste. Den næste, den er røde æg eller butter popcorn. Er det den her? Ja. Det er rødt æg. Jeg ved ikke, hvad det smager af. Hvad var det? Ikke noget. Hvor det går ud. Der var kun en af dem, din ged. Du har også spist en anden. Jamen, det var rødden æg, jeg kom til at tage. Har du spist bræk? Har du taget dem, Julie? Hvad for nogle? Bræk? Bræk? Ja. Men nu tager vi en eller anden orange ting, som Jeg har ikke veganer fået er. bræk. Nu tager vi en eller anden ting, som veganer er. Ja. Ej, men det smager godt. Hvad fik du? Er det bræk? Er det bræk? For en stykke. Hvad er det? Det smager fucking klamt. Hvad er det? Det er bræk eller pære, selvfølgelig ved jeg. Jeg synes, det smager meget godt. Min. Jeg har fået bræk i håret. Føj for helvede. Og den næste, det er enten lime eller nyslået græs. Hvad er det for? Ej, græs smager godt. Ja. Ja, okay. Den her. Bræk i håret. Vi har taget de alle sammen. Ja. Prøv lige det. Men det her, det var alt for vores Jellybeans Den her, den er god. Hvad er det? Det var 100. Ja, og så er det fint nok nu. Julie, kom ind! Ja, og det var så alt for vores Jellybeans Challenge. Det var budding. Ja, men tusind tak, fordi I så med.